I simply adore you. Hey, yes, I love you. My little boy. Og nu lyssnar du på Radio Jazz. Ja, tak fordi de lyttede til Grete Ingemann her, og ja, nu skal det handle om noget helt andet. Det har det skulle flere gange i aften, nu skal det handle om vinterjazzen. Og jeg skal lige sige, at i den sidste time mellem 23 og 24, hvor jeg også spiller nogle pladenyheder med Dexter Gordon, med Oscar Peterson, Mikkel Nordsø, Trine Lise Væring, Niels Jørgen Stens, Monday Night Big Band osv., der vil jeg også lige komme ind på nogle af de her koncerter, som man kan opleve. For der er gang i gryderne derude, nu sker der noget, heldigvis for det. Hurra! Nu skal vi ud og nyde det, skal vi. Men vi skal have et indslag, eller vi skal ringe til en pige, som... Altså, nu har vi en af de nulevende, vi nu skal have på telefonen. Vi skal ringe til Lyngby, og i den forbindelse, så drejer det sig om en koncert på Drop-In, men det hører vi om lidt. Her skal vi først høre Bettina Fyn Andersen, Things We Did Last Summer. The boat's right, we would take the moonlight on the lake. The way we danced and hummed our favorite song. The things we did last summer I remember all winter long. The midway and the fun that keep we done, we won. The bell I rang to prove that I was strong. The things we did last summer I remember all winter long. Sudden summer rain, the looks we got when we got back. The leaves begin to fade like promises we made. How could a love that seemed so right go wrong? The things we did last summer all winter long. The things we did last summer
I remember, oh, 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 night long. The Things We Did Last Summer, både sunget af Frank Sinatra og Dean Martin og flere andre. Og her i aften, altså med Bettina Fyn Andersen. Bettina, er du med os? Ja, det er jeg da i hvert fald. God aften. Bettina, vi skal i gang nu med noget vinterjazz. Ja. Og ja, i øvrigt, så kan lige du er jo også tidligere radio jazz medarbejder. Ja, det er jeg faktisk. Ikke rigtigt? Ja. Men, jamen, det er da rigtigt. Ja, ja, det er, og ja. Det er mange år siden. Ja, det er mange år siden, ja. Men du skal jo spille på Drop-In, og det er på fredag. Er det rigtigt? Ja, det er det. Ja. Prøv lige at fortælle om, hvad der skal ske der. Jamen, vi har samlet den sædvanlige styrke, som vi efterhånden er med Søren Larsen på piano og Stein Larsen på bas. Og så har vi desværre Søren på ferie. Nå. Men... det er vores første trommeslager, Søren Olsen. Så har vi Ludvig Puggaard Møller på, og så mig på sang. Og vi har den der blanding af mange af de der standarder, som vi sidder og vælger, og så har vi også bossa-nummer med, ikke? Var det den gruppe, vi lige hørte her, ud over trommeslageren, altså, som ikke kommer, men var det dem, der spillede her? Ja, det var det. Okay. Og I har jo spillet forskellige steder rundt i hovedsageligt i Storkøbenhavn her det sidste års tid, halvandet. To. Ja. Og det har været smadret hyggeligt jo, og publikum er jo glad for at høre de sange der. Ja, det må man sige. Altså, vi har jo også lånt lidt i forskellige boldgader, var jeg ved at sige. Vi har jo lånt lidt musikere rundt omkring, som jo er musikere, som skriver deres egen musik, som vi jo ikke gør, men vi har lånt Pernille Bevort på indspilning i studiet. Ja, når hun, ja. Det næste nummer, vi kommer til at høre. Ja, det er rigtigt, ja. Sådan har vi jo gjort indimellem, fordi vi ikke er musikere på den måde, så vi laver vores egne numre. Søren på piano gør sig lidt i det, men vi andre gør det ikke. Nej. Så vi låner lidt i banken en gang imellem. I stjæler lidt der, hisser her, ja. Udmærket. Og det er en fyraftens begivenhed her kl. 16.30 nede på Drop-In her på fredag. Ja. Ja, der har du spillet før et par gange. Ja, det må man sige. Ja. Jeg tror, det er vores nummer 10. job eller mere. Er det rigtigt? Er det så mange gange? Tak skal du have. Ja, sådan lige ud den blå luft, hvis jeg skal tælle, så tror jeg, vi er oppe på omkring over 10 gange efterhånden. Nå, da. Vi er rigtig glade for sådan hele setup'et på Drop-In, altså baren og stemningen og den energi, der er i rummet, og det publikum, der kommer også for eksempel til fredagsbar. Der er en rigtig, rigtig god stemning. Jamen, det er da super dejligt, at folk kan gå ind ad døren på den rigtige måde og sætte sig, hvor de vil. Det er da fantastisk. Det er da klart. Det er da rigtig dejligt, at vi skal opleve det, ikke? Jo, og der kan være mange mennesker. Jo, ja, det kan der være. Ja. Ja. Så det er rigtig, rigtig skønt. Så jeg tænkte jo bare, Bettina, at jeg lige vil opfordre de lyttere, der er her i aften, til lige måske at komme ned forbi og få den oplevelse med. Ja, det er Det er da i hvert fald helt sikkert. Og hvad har du andre ting i farvandet derude, man kan glæde sig til, hvis man vil? Altså, vi arbejder jo meget på at komme i gang her ind over Copenhagen Jazz Festival, og før også på Tango og Vinyls. Og vi har også nogle andre jobs, sådan privatkarakterer og noget Drop-In igen, og vi har måske noget inde i København maven og nogle andre ting. Så der bliver droppet ind og droppet ud på en måde, kan man sige. Ja, ja, okay. Men moren her for bandet har jo ligget syg. Så, så det er jo mig, der booker oftest. Ja. Så, man kan vel godt booke liggende, kan man ikke det? Jo, det kan man godt. Men min stemme har også været væk, så det har været lidt svært. Nej, jamen det må vi se at få styr på til på fredag jo så. Ja, ja, det er det. Ja. Og ellers så ja, det kan vi jo ikke. Altså, den slags kommer jo over os i denne tid, og det har den i øvrigt gjort i mange år. Men man ved aldrig, hvad der sker om vinteren. Nej, det er rigtigt. Men der er noget sommer i den. Ja, det var også noget sommer i den, vi lige hørte. Men der er også noget sommer i den næste. For den er jo fra Ellers, den er fra Ellers repertoire. Ja, og der er også andre, der har indspillet den. Ja. Jeg tror, Stacey Kent har indspillet den også, og så videre. Ja, det var langt senere, tror jeg.
Ja, det var det. Men vi bliver jo inspireret af, altså mig og Søren, de snakker jo sådan sammen løbende, ham på piano, vores gode pianist, som også er musiklærer, og kan jo alt det der med noder og styre det hele. Ja. Og vi snakker sådan lidt om numrene generelt betragtet, inden vi skal ud og spille, og hvad skal vi have med af nye numre, dem kommer jeg med nogle forslag til. Og så kommer Søren sådan lidt med, hvordan skal den være? Skal den ligge her eller der? Og, ja, sådan et rigtig godt samarbejde. Ja. Så til jer, der lytter i aften, I kan vente på her om 5 minutter, så er næste gæst klar, og det er Mads Mathias. Men før da, så skal vi høre Bettina Fyn Andersen her, og det er altså, fortæl lige, lad os lige få at vide igen, præsentere lige holdet her. Så Dans og Sambo bliver spillet af kvartetten Søren Larsen på piano, Søren Olsen på trommer, Stein Larsen på bas, og så har vi en gæstesaxofonist, Pernille Bevort. Ja. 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 Sådan, og det lytter vi til. Og Bettina, jeg håber snart at få et glimt af dig. Det er længe siden. Jo, ja, det er det i hvert fald. Ja, det er det. Og vi ses. Ha' det godt. Det kan du tro. Her kommer Sodanzo Samba her med Bettina Fyn Andersen. Tak fordi du var igennem i aften, Bettina. Det var så lidt. Okay. Hej. So dance a samba, bye. So dance a samba, so dance a samba, bye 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 bye. So dance a samba, so dance a samba, bye. She dances a twisted tendu maze. Man of sea, make it say, do calypso at your cha-cha. So dance a samba, dance a samba, bye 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 bye. So there's a samba, so there's a samba vibe. So dance a samba, so dance a samba.